Gensplejsning. Formålet for dette forsøg er, at vi skal vise, hvordan menneskets insulin bliver gensplejset. Vi skal lave processen og finde ud af, hvordan bakterierne bliver udvalgt. Vi skal også finde ud af, hvilke mulige ringdannelser der er. Insulin er et af kroppens mest betydningsfulde hormoner. Hvis man har gået i længere tid med insulinmangel, kan det medføre død af svær sukkersyge, diabetes. Derudover kan overproduktion af insulin nedsættes, glukosemængden i blodet, der ligeledes kan medføre døden. Insulin fra blodet kan næsten bindes til alle kroppens celler, idet cellernes overflade er udstyret med specielle modtagemolekyler, receptorer for hormonet. Fedtceller, leverceller og muskelceller har særlig mange insulinreceptorer. Insulin påvirker derfor fedt, lever og muskelcellernes stofskifte og evnen til at optage energigivende substanser såsom fedt, sukker og aminosyre. Insulin fremmer opbygning og hæmmer nedbrydning af energireserver. Insulin stimulerer også cellernes opbygning af proteiner og fremmer herved cellernes vækst. Insulin er derfor vigtigt for kroppen. Gensplejsning. Gensplejsning bliver også kaldt for rekombinant DNA-teknik og bruges til at overføre gener fra en organisme til en anden. På den måde så kan modtageren erhverve nye egenskaber. Rekombinant DNA er DNA-molekyler med sammenføjede DNA-stykker med forskellige oprindelse. Hos modtagerorganismen mangfoldiggøres det rekombinante DNA. Denne rekombinerede DNA-teknik, altså gensplejsning, bliver ofte brugt til at overføre gener til en simpel organisme som bakterie eller en svamp. Ved gensplejsningen kræver det, at man har en donor, en vektor og en modtager. Donoren er den eller det, som afgiver genet videre. Nu tager bærer-DNA over, og det er altså det, vi kalder for en vektor. Vektor er DNA-molekyler, som er særligt egnet til at blive flyttet mellem organismer og celler. Til dette formål bruger man ofte plasmider. Plasmider er ringformede DNA-molekyler, der findes i bakterier. Man klipper plasmidet op med et restriktionsenzym. Herefter sammenkobler man DNA-molekylerne med hjælp fra enzymet DNA-ligase. Herved kommer rekombinant DNA. Det sidste skud på stammen inden for genteknologi er at overføre gener til menneskeceller med henblik på sygdomsbehandling. Materiale og metode. Vi havde et ark med DNA-stykke fra en celle i menneskets bugspytkirtel. På dette DNA-stykke lå der information om A-kæden, det røde stykke. På det hvide klippeark havde vi vores plasmid, som genet for A-kæden skal overføres til. Plasmidet er hentet fra en bakterie. På de øvrige klippeark er der angivet information om resistens for 2 antibiotika, ampicillin, den grønne, og tetracyklin, den blå. Vi havde en saks. Saksen fungerede som restriktionsenzym. Den kan kun klippe DNA-kæden over på bestemte steder, hvor 4 gener i træk er spejlvendt af hinanden. Vi havde også tape, som fungerede som ligase. Ligase kan binde DNA-kæden sammen igen, efter den er blevet klippet over. Som petriskåle havde vi 3 bakker. Den første A med bakterievækst agar uden antibiotika, den anden B med agar med ampicillin og den tredje C med agar med begge antibiotikatyper. Metode. Vi startede med at klippe de 6 plasmidstykker ud og lavede vores plasmidring. Herefter fandt vi de 2 resistensgener ved hjælp af de 2 strimler med resistenskoderne til at finde placeringen. Da alle DNA-strimlerne var lavet, lagde vi dem i en pose sammen med alle de andres. Her trak Jakob 2 strimler af gangen, som skulle sættes sammen til en ring. Da alle ringene var lavet, tegnede vi et eksempel på tavlen med 3 petriskåle. Den første skål A, at der er tilsat næringsagar uden antibiotika. Den næste skål B med ampicillin, og til sidst skål C med både ampicillin og tetracyklin. Efterhånden som de forskellige ringe blev lagt i skålene, først i A, så B og til sidst C, kunne vi se hvilke der var resistente og hvilke der ikke var. Her ses vores plasmidring uden indsætning af vores enzymer. Vi bruger plasmidringen til at overføre generne fra donoren til modtageren.
Et plasmid kan være cirkulært og kan eksempel indeholde gener for antibiotikaresistens. Har en bakteriecelle dette plasmid, er bakterien resistent. Bakterien kan kopiere og overføre plasmidet til andre bakterier, så også de bliver antibiotikaresistente. Diskussion. Hvad forstås ved antibiotika? Antibiotika er et fællesnavn for medicin. Antibiotika hæmmer vækst af bakterier eller dræber bakterier. Antibiotika har ingen effekt mod f.eks. virus. Den mest almindelige antibiotikatype er penicillin, som der findes mange varianter af. I Danmark er forbruget af antibiotika lavt sammenlignet med andre lande, men forbruget er dog steget det seneste årti. Hvad er antibiotikaresistens? På og i vores krop findes en stor mængde bakterier. Vi har bakterier på huden og i slimhinderne, og de findes i stort antal i tarmen. Alene i mundhulen findes der mere end 100 forskellige bakterietyper. De fleste bakterier hæmmes eller dræbes af antibiotika. Nogle bakterier kan imidlertid have udviklet nogle egenskaber, som gør, at de ikke skades af antibiotika. Det kaldes resistens. Når man giver antibiotika, bliver normalfloraen undertrykt, mens de resistente bakterier ikke bliver påvirket. Man kan derfor se antibiotikakuren under de resistente bakterier formere sig, uden at blive påvirket af de andre bakterier. Der kan efterhånden blive så mange resistente bakterier, at det kan fremkalde sygdom. Penicillin kan ikke have nogen effekt, når man bliver syg på grund af en bakterie, som er resistent mod penicillin. Multiresistente bakterier betyder, at bakterierne er modstandsdygtige over for mange, eller i værste fald alle, de antibiotikatyper, som lægerne har til rådighed. Infektion med sådan bakterier er derfor en stor trussel på patienter og sygehus. Hvordan kan man afgøre, hvilken type plasmidring en bakterie har optaget? Ja. Det kan man ved at putte plasmidringene, som vi har fået Hvordan kan man afgøre, hvilken type plasmidring en bakterie har optaget? Der findes 4 mulige ringdannelser. Første ringdannelse, type 1, har en type plasmid. Type 2 har 2 typer plasmid. Type 3 har en type plasmid og en insulin. Og type 4 har kun en insulin. Ved at putte vores ringe i petri-skåle med forskellige næringsagar, har vi kunne udelukke og se, hvilke typer der var resistente overfor overfor de forskellige slags antibiotika. Ud fra alt det her kan vi derfor konkludere, at det er muligt at gensplejse mennesket insulingen med den metode, vi har brugt.